Vi er i gang, Nana. Ja, er vi i gang? Ja. Velkommen tilbage til kanalen. Nu skal vi lave en lille challenge. Den vil handle om, at jeg skal have et papir. Så tager man bare så en seddel, måske skriver nogen op. Det gør jeg ikke for grund af, så jeg ved, hvilken jeg vil til. Jeg tegner det, som der står der på. Nu skal vi starte. Snemand. Felina i baggrunden. Ja, fuck. Jeg må også være til det her. Så gør vi det sådan for det. Er der overhovedet klar? Ja. Jeg har ingen idé om, hvordan Snemand kommer til at se ud. Er jeg færdig? Der er Snemand. Lad os se, hvad den næste er. Jeg giver op, jeg lukker bare øjnene i stedet for. Jeg trykker et hus. Kom til hus, jeg nødt til det her. Jeg giver op. Det er virkelig svært. Jeg vil se, hvordan jeg vil tegne ud, hvis jeg havde åbent øjne. Jeg står ikke rigtig til at tegne. Det her ligner mere en sådan svampebob firkant. Vi ses igen så snart. Bye bye.